Er du også kommet hjem fra ski, men har lyst til mere? Det er desværre bare umuligt i Vejle. Hold kæft, jeg gider mig. Men hvor der er vilje, er der vej. Fan. Det der. Der var det helt magisk. Men vi behøver heldigvis ikke at efterlade skiferien bag os. Så må vi bare ty til andre midler til at fordrive tiden. Hej, tjek nu. Skal dra en Indy 360 Ollie Kickspin med krogymsvist med bannabredde til kjøter. Kom til Bakkehus på fredag. Dette blir en kjempestor fest. Hopp i skibokser og nyt de søte toner av østerisk tyroler musik. Du er på ski.